På den her tur, der har vi virkelig gjort alt for at have så meget med som muligt. Ikke at mangle noget, men alligevel også så gå ned i størrelse på de ting, som vi kunne. Og det er det, vi har gjort her. Ved du, hvad det her det er? Nej. Prøv at pakke dem op. Det er spændende. Det er et håndklæde. Ja, det er et håndklæde. Meget, meget lille håndklæde. Så smut I op og børste tænder og få lidt vand i hovedet. Ja. Afsted med jer. Vi har ligget en lille smule med fødderne nedad, men det er jo altså en af de udfordringer, når man er på tilfælde, det er at komme til at ligge så lige som muligt. Og det gik ikke helt på den her plads, men nu har vi i hvert fald fået blod i tæerne. Se, det her det er jo fransk morgenmad, og det er virkelig fransk morgenmad, når det er bedst. Vi har købt det herude på campingpladsen, og der var to slags brød at vælge mellem. Der var nemlig baguette og baguette. Så her til morgen, der skal vi have baguette. Og det er i bedste franske stil. Vi har lidt Nutella og lidt honning. Så hvidt brød med sukker, det bliver rigtig godt. Men det er sådan, som franskmændene de spiser morgenmad. De tager så revanche lidt senere på dagen. Og det er jeg ret sikker på, at vi også gør. Og så må vi jo altså ikke glemme at nyde det rigtig gode vejr, vi har i dag. Så snart vi er færdige med at spise, så skal vi på tur. Bilen er helt tom og er nu perfekt til at køre på udflugt i, så det gør vi. Vi skal ud og se nærmere på området. Vi bor få kilometer fra Frankrigs vestligste punkt, men inden vi kører derud, kører vi igennem de små franske landsbyer, hvor man får indtryk af, at livet går sin gode gang. Der er ingen stress og jag, og der er højt til loftet. Der er små købmandsbutikker, hvor man kan handle, og man kan være heldig at finde en lille café. Vi stiller bilen på den store parkeringsplads ved Pointe du Ras for at fortsætte til fods ud til klippeafsatsen, der markerer Frankrigs vestligste punkt. Det er storslået natur med en pragtfuld udsigt ud over Atlanterhavet, der i dag viser sig fra sin mere rolige side. Der er et godt stykke at gå, men stien er bred og jævn, så klapvogne og kørestole også kan komme derud. På vejen derud ser man en stor, smuk statue til minde om de faldne under 2. verdenskrig. Der er en fantastisk natur herude på Frankrigs vestligste punkt. Og du kan få timer til at gå med at gå rundt i klipperne her. Men hvis du har børn med, så pas rigtig godt på, for der er altså virkelig stejlt. I dag der er vejret jo fantastisk, men jeg er slet ikke i tvivl om, at på visse dage, ja, der kan der være enorme naturkræfter på spil herude. Og nogle af de naturkræfter, dem kan man allerede fornemme herude for enden af klipperne, hvor der er masser af strøm i vandet. Og det er altså tidevandet, der står og arbejder utrolig kraftigt på de her kanter. Man kan bruge lang tid på Pointe du Ras, men vær forsigtig på klipperne, der er stejle og kan være glatte. Hold godt øje med børnene. Det kan også anbefales at sætte sig ned og bare nyde udsigten. På vej tilbage til parkeringspladsen stopper vi på det lille torv, hvor der er butikker og restauranter. Med andre ord kan man sagtens få en hel dag til at gå i området.